Hvad så YouTube? Og jeg har hjertet med. Hvor er du? Ja. Hey, hvad fanden laver du? Shit. Ej, Jakob. Det var de... Det var sgu ikke. Ja, nu ved jeg ikke, hvor du er sådan der. Giv mig lige mine ting. Selvom jeg kan sige mange ting. Jeg må gerne gå op og opgradere mit svar. Nej. Hvorfor? Det var det godt. Men hvorfor må jeg ikke det? Det gør du godt. Okay. Nej, man skal bruge lapis lazuli. Hvad er det? Det er der blå noget der. Nå, må jeg så gerne Det har jeg, det har jeg. Okay. Men det skal vi bruge til nødstilfælde. Det skal vi bruge, fordi jeg er level 35. Hvorfor må jeg ikke få det? Bare lige et stykke. Nej. Du må gerne tage den hjelm, der ligger der. Okay. Nå, den. Du har bare vendt den der bøf om. Har jeg? Ja. Nej, det er da dig. Jeg har vendt den om igen. Sådan var. Ikke noget var. Hvordan var det? Hvad? Sådan der, nå. Nå. Jeg skal lige have taget en tekst tilbage på. Hvorfor? Fordi det lugter. Nej. Du er fattig. Og forresten, Sebastian bruger en anden mikrofon i dag. Sådan man bedre kan høre ham. Så det håber vi håber det går godt. Jakob, du lugter. Tak. Hvad siger du? Tak. Fordi det lugter. Nej. Du er fattig. Vi skal... Hvad skal vi lave? Nej! Jeg var så tæt på. Ja. Den der var lige i gang nu. Hvad er det? Det er fordi, at der er nogle zombier som det. Okay, jeg tror, de kommer ind til dig. Boss, den slår mig. Det er da ikke. Shit! Ej, det er jo. Det Hvad? roligt. Jeg træs til at gå ind. Jeg kan vel lige tage mig hen, der hvor du er. Nej, de er nede ved kyllingerne. Hvad? De er nede ved kyllingerne. De dræber sikkert kyllingerne. Jeg kan gøre det lige sådan, at... Men ikke nu, fordi jeg skal først lige have dræbt det her for. Sådan, nu må det godt. Så skal jeg lige have min tur. Alle de der ting. Vi bruger godt nok lidt snyd, men ikke på den måde snyd. Jeg kan vel lige give mig mine ting. Ja. Shit, det var sindssygt. Det var da mega dårligt. Så nu kan... Nå ja, jeg skal også have noget træ. Må jeg gerne tage 3 stykker træ af dig?
Jo. Jeg tror... Hey, lad det være. Ja. Jeg tog zombiekød ind i den der ovn. Au! Det er jo også... Så du kan gå ned i neder. Hvad? Du kan gå ned i neder. I det der støv? Neder. Hvad er det? Den er på tag. No. Jeg ved jo ikke, hvad de hæver den der. Det var du. Så jeg giver dig et shoutout. Men nu er jeg kommet ind i portalen. Sip. Hvad? Jeg giver dig et shoutout. Skal jeg så tilbage igen? Nej, shoutout. Hvad er det? Det vil du nok ikke være. Men Nej. det er, hvor jeg er på min kanal, ikke også? Så ligger en video ude, hvor jeg siger, at dem, der subscriber til mig, de skal gå ind og tjekke din kanal ud. Så du... men så skal vi altså lave flere videoer ud. Ja. Din kanal. Okay. Han var altså, vi har tænkt os at optage mere sammen. Fordi at han snakker ikke så meget i hans videoer. Nej, det gør jeg ikke. Jeg kan hjælpe mig. Det var faktisk nemt. Weekends. Nej. Men jeg kommer aldrig til at spille Team Fortress. Det er Hvorfor? et lortespil. Nej, det er jeg. Nå ja, de er jo også herinde. Nej. Bare lad være med at slå på dem. Lad være med at slå på dem. Hvorfor? Fordi... De skal bare løbe væk fra dem der zombies. Ja, de gør ingenting ved dig. Kun hvis du slår på dem. Jeg har ikke slået... Nej, du så... Jamen, jeg har ikke slået på den. Den gik bare efter mig. Nej. Så går jeg ned og finder dine ting. Ja. Men vil du så gerne lige tage mig tilbage? Hvad? Jeg kom. Så den gør ingenting, mand. Det er fordi, at du ikke kan slå den. Ja. Men jeg har jo heller ikke slået den. Jo. Nej, jeg har Hvorfor er der 2 nede på tingene? Det er sikkert fordi, du har bygget den. Nej, jeg har ikke bygget 2. Nå. What? Så er der ekstra... Shit ind. Kommer snart og... Gør snart det der. Hvad så? Ej, så på det der. Må jeg så gerne lige få en ting? Og så lave en seng. Ja, hvis jeg må få noget. Og så, du skal ikke røre ved vores farm. Nej. Fordi at altingene, de skal blive færdige, før vi høster dem. Jeg må gerne tage noget træ. Hvad sker der lige? Der skete en anden fejl. Hvad er det? Det er også lidt dumt, det der. Jeg har lyst til at hoppe derned. Det skal du ikke. Har du lyst til at hoppe derned, så Ja. kan du ikke komme op igen. Jeg vidste, du gør det der. Nu skal jeg så lige ordne det igen. Ikke hoppe derned så. Nej. Jeg laver en skovl. Eller må jeg gerne lige låne en? Jeg har ikke nogen. Jo, der ligger nogen i kisten. I hvad for en kiste? Jeg kan i hvad for en?
Okay. Hvad for en kiste? En af de kister der var der jord på. Nå. Der. Der. Må jeg låne den? Ja. Fordi jeg skal lige have en snebolde. Hvor er det? Nå, der. Synes du, hvad sker der? Hvad? Okay. Så vi skal lige sove. Okay. Hvorfor? Skynd dig. Ja, ja. Er det Skynd nat? dig nu. Jeg kaster lige en snebold på dig. Jeg ramte ikke. Ej, jeg kan ikke skæve nogen. Nej. Ej. Au. Ja, det var det. Lad være, jeg har ikke særlig mange liv. Nej, hvor mange liv har du? Snart fuld. Ah! Det gjorde ondt. Au! Ja, jeg er næsten ikke flere liv. Kun 4. Så gør det. Du gætter aldrig, hvor jeg er. Hvor lang tid tror du er optaget? Det ved jeg ikke. Jeg har kun 2 liv tilbage. Jeg dræber. Nej. Hvis du slår en gang mere på mig, så... Det var du. Hvor er du henne? Nå, der. Yes! Jeg har ikke engang fået det. Har du ikke? Det ligger lige der. Nå, der. Ej, jeg fik det. Jeg skal lige have nogle flere snibboller. Jeg lægger lige skålen i kisten igen. Den er næsten brugt. Okay, så jeg er nødt til at dræbe alle køerne. Hvorfor? Fordi jeg har lavet en fejl. Bare fordi at du har lavet en eneste fejl. Ja, og så kan jeg ikke bygge det igen. Nå. Så nu har jeg spist det der zombiekød. Jeg har allerede dræbt alle. Skal du nu til at have flere køer, eller hvad? Masser af køer. Hvordan får du alle køerne? Jeg er nødt til at finde. Altså, alle ungerne. Hvordan dræber du dem? De bliver selv dræbt. Gør de? Ej, hvor sejt. Og kommer kød så jo ikke den der kist? Ja. Nå. Nu tager jeg det, synes jeg. Jeg tager en snibbold i.
Sebastian, Hvad? du dør snart. Jeg gør det så længe det var. Altså, tror du ikke, du skal til at slutte af nu? Jo. Så kan vi optage det senere igen. Ja. Men ja, kan du sige farvel? Farvel.